Hej Sommeroasen, jeg hedder Silas, jeg er 24 år gammel, jeg er narkoman, ikke længere aktiv, men har en lang historik med misbrug i alle verdens farver og former. Da jeg mødte Rønne Vineyard første gang, det var efter en koncert, hvor at jeg blev budt varmt velkommen af pandekager i en okay form, og nogle hyggelige snakke og folk, der virkede interesseret i, hvad jeg havde at dele. Noget, der har inspireret mig, er at se den her fuldkommen vanvittige gæstfrihed og åbenhed, der er. Så når jeg som helt ny, og også har selv været meget åben om, at jeg måske ikke er enig i alt, stadig bliver taget godt imod med kærlighed og med respekt. Og når der har været, jeg ved ikke hvad de kalder det, vidnesbyrd, jeg kalder det speak, når der er nogen, der har talt til de forskellige arrangementer og sådan noget, den der rå ærlighed, der er, og samtidig tillid til, at det er okay at fortælle og være ærlig. Jeg tror, at hvis man faktisk vil ramme, eller skal ramme pøblen, så er det vigtigt at møde dem der, hvor de er. Der er ikke nogen, de fleste tager ikke særlig godt imod, at du kommer der i jakkesæt med din fine lille bog, og med sådan en lidt attitude om, at de er overbevist selv om, at det er dem, der har ret. Det er der ikke nogen, der tager særlig godt imod, i hvert fald ikke af egen erfaring. Så jeg tror, det er at være menneskelig med menneskerne, og faktisk bare hygge sig og være åben, og ikke være så dømmende, som jeg har oplevet andre steder og diverse fællesskaber, men faktisk have den her ægte kærlighed også til fremmede. Det tror jeg er vigtigt, hvis man gerne vil videre end bare sit eget lille fællesskab.